Nu går jeg i gang med at finde udviklingsmodellen for bygningen. Den må også være... den har vi her. Den starter jeg med at gemme. Og den skal hedde næsten det samme som terrænmodellen. Den hedder R22, det er stadigvæk A6, det er F2. Men det er ikke K06, det er K09, for det er konstruktioner. Y40, jord og beton, terrænmodel. Skal den ikke hedde, den skal hedde bygningsmodel. Og her der opererer vi sådan set ikke med new. Og det andet så, den hedder bare min initiale bygningsmodel. Sådan her. Der vil kun være den ene. Det giver sig selv, at den er ny. Da det ikke er en renoveringsopgave. Den får jeg ryddet godt og grundigt op i. Det vil sige, at jeg har sådan set kun brug for den nederste del af det. Så jeg går herind, tager fat. Siger slet. Så er der nogle bærende vægge, det får jeg nok brug for i forhold til fundamenter. Så der kan være, at der er nogle stole her, dem har jeg ikke brug for. Højre klik, select all instance, entire project, tryk delete. Der er noget teknikskab, det er muligt, man får brug for den del af det. Det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg har i hvert fald nogle bærende vægge, og så nogle ikke bærende vægge, og jeg tror, jeg tager de ikke bærende vægge og sletter dem. Der er også noget teknik, det ryger altså også lige en gang, det er heller ikke interessant for denne entreprise her. Der er noget køkkenværk, i grunden er det jo sådan set heller ikke særlig interessant her, så det ryger altså også. De her ryger formentlig også. Jeg ved ikke helt. Det er muligvis nogle ramper eller noget. Det kan godt være, at de skulle bibeholdes, så bibehold den, hvis det er en del af entreprisen, eller en del af det tilstødende. Det er hoveddøren, kan man sige. Dem fjerner jeg også lige. Sådan her. Så det er min vurdering, at det er noget af det, der indgår i. Der er noget her badeværelse ryger. Går ikke ud fra, at den er bærende. Så er der ryddet noget op i modellen i forhold til det, der var. Og så rydder jeg yderligere op, fordi jeg nu fjerner noget, så jeg siger lige Manage Purge Unused. Og der ligger 100 komponenter, som jeg lige fjerner. Sådan, så skulle den være purge ned. Og nu kan jeg så lægge den op i modellen. Der er lige en ting, jeg tænker at kalde, jeg har level 1 stue, og så er der et level her, der hedder sandwichblok. Og nu kan man sige, nu hedder det jo det projekt, det er så helt bibeholder dem, ellers ville jeg nok kalde det noget andet end sandwichblok, fordi der er jo sådan set to levels, vi opererer med herinde, og det vil sige, i stueplan har vi et forskudt level, så jeg vil måske kalde det forskudt level eller noget. Og så måske, man kan sige, jamen man kender. Det er lidt svært at se her. Jeg går lige ned i 1-50. Man kan jo se, hvilket level man er i. Så den, der ligesom er level 0, som er stueplan, mens sandwichblokken er level minus 400. Så man er altså gået ud fra, at det, der ligger højst, det er det, der ligesom har level 0. Så jeg vil ikke ændre på det, men lad det være. Og så vil jeg smide det op i skyen ved hjælp af Collaborate, og så sige Collaborate in Cloud, og så smide den op der.
Så det er entreprisen i 40, og den ryger op der og ligger. Nu er den så klar til at blive lagt ind i modellen. Og det vil jeg vise i næste video, der vil jeg vise, hvordan jeg så får lagt det ind i terrænmodellen, som jeg skal lave, den nye terrænmodel, hvor jeg vil lave noget afrømning af noget muld, jeg vil lave noget udgravning til fundamentet, jeg vil lave noget udgravning til terrændæk osv.